Ja, vi skal se på, hvordan man tester en hypotese omkring andelen af en populations størrelse. Så vi forestiller os, at vi har en population. Det kunne være den danske befolkning. Og vi har en hypotese om, at eller sundhedsmyndighederne har en hypotese om, at ca. 20% af den danske befolkning er smittet af en eller anden virus. Og det vil sige, at 80% er ikke smittet. Så det er, altså, vi taler om situationer, hvor det er enten eller, altså et binomial andel, kalder man. Enten er man smittet, eller også er man ikke. For at undersøge, om denne her hypotese er sand, så vil vi jo som altid tage en stikprøve. I det her tilfælde 30 personer, som vi tester. Og hvad er det egentlig for en hypotese, vi ønsker at teste? Ja, altså hypotesen, nulhypotesen, den er, at andelen, og den vil jeg kalde P, fordi det har jo også noget med sandsynligheden at gøre, hvad er sandsynligheden for, at en person er smittet? Ja, den siger vi, den er 20% eller 0,2. Det er vores hypotese. Og vi ønsker måske, lad os sige, at sundhedsmyndighederne ønsker at vise, at der i hvert fald ikke er mere end 20%, der er smittet. Det kunne måske være interessant at vise det. Så vil man, ja, hvilken alternativ hypotese skal vi så vælge? Vi kunne jo vælge en hypotese, der sagde, at andelen var større end de 20%. Eller vi kunne vælge en alternativ hypotese, der sagde, at andelen var mindre end de 20%. Så fremt vi forkaster H0, så hvilken skal vi vælge? Og så skal vi huske, at det at forkaste H0, det er den stærke konklusion. Så hvis jeg vælger denne her alternative hypotese, den vil jeg altså acceptere, hvis, og nu bliver det lidt langt fra, hvad jeg skriver det altså, men hvis andelen er signifikant større, og det er ordet signifikant, der er interessant her, så denne her hypotese her, alternativ hypotese, accepterer vi altså kun, hvis andelen i vores stikprøve her, viser sig at være signifikant større end nulhypotesen foreskriver. Omvendt med hvad hedder det, den anden alternative hypotese, den accepterer vi, hvis andelen i vores stikprøve er signifikant mindre end nulhypotesen hævder. Så hvilken en skal vi vælge? Ja, i den situation, hvor sundhedsmyndighederne gerne vil være, så at sige, overbevise befolkningen om, at de har ret. De vil gerne forsikre os om, at der i hvert fald ikke er mere end 20% smittet i befolkningen. Ja, så skal man gå med denne her hypotese, alternativ hypotese, fordi hvis det lykkes os at forkaste H0, ja, så vil vi acceptere denne her hypotese, men altså kun, hvis stikprøvens andel af smittet er signifikant under hypoteseværdien her. Havde vi valgt en anden alternativ hypotese her, ja, altså så ville vi i den situation, hvor stikprøveresultatet lå signifikant over de 20%, ja, der ville vi så sige, jamen så er der flere smittede. Men hvis det bare ligger lidt over, altså ikke signifikant, men lidt over, så vil vi typisk acceptere nulhypotesen. Og det er måske ikke så overbevisende, fordi vi havde faktisk et stikprøveresultat, der lå over hypoteseværdien, men bare ikke signifikant over. Og derfor så kan vi ikke forkaste nulhypotesen. Så altså det her, der vil vi være på den sikre side, kan man sige, i forhold til at forsikre os selv om, at andelen er mindre end hypoteseværdien. Ja. Så det var sådan lige lidt overvejelser omkring den alternative hypotese. Men vi kører altså med denne her, som jeg har indrammet her. Hvordan udfører vi så testen? Ja, det gør vi selvfølgelig som altid ved hjælp af en teststørrelse. Og nu skal vi selvfølgelig lige have et test
eller en stikprøveresultat her, og det viste sig, at der var 5 smittede i vores stikprøve. Og og teststørrelsen, lad os skrive den her oppe, er, som sædvanligt havde jeg sagt, et spørgsmål om at tage vores stikprøveværdi og fratrække hypoteseværdien, lad os kalde den x0, og så dividere med standardafvielsen. Og standardafvielsen, både standardafvielsen og hypoteseværdi, kommer jo så fra, at vi antager, at nulhypotesen er sand. Og vores testprøveresultat i denne her sammenhæng var jo 5. Den forventede værdi, vi fik, hypoteseværdien, hvis hun 0 er sand, så ville vi have forventet at få, ja, hvad ville vi egentlig have forventet at få? Vi ville have forventet at få 20% af de 30, vi har testet, altså 0,2 gange 30. Altså 6 inficerede individer. Og standardafvielsen, ja, hvad er den? Ja, det her, det er, som jeg sagde tidligere, det er et binomialt forsøg. Altså, der er enten der er en mulighed for succes og fiasko, eller succes og fiasko, hvordan man nu vil definere det. Og der ved vi fra vores sandsynlighedsregning, at standardafvielsen for sådan et binomialt forsøg, den kan man beregne ved at sige n gange p gange 1 minus p, og så kvadratroden af det. Så i vores tilfælde, der vil det blive 30 gange 0,2 gange 1 minus 0,2. Sådan der. Det er vores teststørrelse. Og generelt så ser den altså sådan her ud, x minus n gange p divideret med n gange p gange 1 minus p. Og det viser sig, at den her teststørrelse her, den er jo ikke noget værd, hvis vi ikke ved, hvordan den fordeler sig. Og det viser sig, at den fordeler sig cirka som en normal fordeling. Og altså en standard normal fordeling, sådan der. Og når jeg siger cirka, så ligger der i det, at det er nu ikke helt rigtigt. Den er i virkeligheden binomial fordelt, men hvis bare at, og vi har sådan en tommelfingerregel, som siger, at hvis bare n gange p er større end eller lig med 5, og n gange 1 minus p også er større end eller lige med 5, så kan vi godt bruge standardnormalfordelingen. Og i vores tilfælde, der er n gange p jo lige med 6, altså 30 gange 0,2, og n gange 1 minus p, ja, det er så 30 gange 1 minus 0,2, det giver 24. Så hak ved den og hak ved den. Vi kan godt bruge standard normalfordelingen i den her situation. Så vores teststørrelse heroppe, hvis vi regner den ud, så får vi sådan noget som, ja, du skal lige finde tallet. Ja, så får vi sådan noget som minus 0,46. Og hvis vi kigger på en standard normalfordeling, så ved vi, at vi har 0 her, og vi ved, at vi har cirka minus 1 her og 1 her. Sådan cirka. Og det vil sige, at vi ligger altså ikke specielt langt ude med vores teststørrelse her. Og hvad kalder vi egentlig teststørrelsen? Vi kalder den Z0, da den jo er standard normalt fordelt. Så vi har en teststørrelse, der ligger inde i det her område. Vi forventer altså ikke, og kunne, vi laver jo en venstrehældet test her, så det areal, der er interessant for os, det er det her areal. Og det forventer vi at være noget større end
5%, som vi jo kan gå ud fra af vores signifikansniveau, hvis ikke vi har fået andet at vide. Men lad os prøve at lave beregningen i Excel. Så jeg vil starte med at taste N ind. Den var 30. Så mit stikprøveresultat X, det var 5. Så har jeg en hypotese om andelen. Den vil jeg kalde P0. Den var 0,2 ifølge min 0-hypotese. Jeg prøver at skrive. Jeg skal lige plads heroppe. Stikprøve. Størrelse. Og andel ifølge på 0. Og så har vi yderligere forventet andel. Det er sådan, jeg vil kalde x0, og den er lige med p0 gange med n. N, sådan der. Det var de 6, vi forventede, at der skulle være i stikprøven. Så har vi en standard afvigelse, vi beregner her. Lad os kalde den s, og den er kvadratroden af n gange med p0 gange med 1 minus p0. Sådan der. Og så har vi inde i vores teststørrelse, vi kalder z0, og den finder vi ved at sige stikprøveresultatet minus det forventede resultat divideret med standardafvigelsen. Og nu kan vi beregne p-værdien. Og vi husker, det er en venstrehalet test, så vi skal faktisk bare ind og have fat i normalfordelingen, den kumulerede normalfordeling, evalueret i teststørrelsens værdi her, middelværdien 0, standardafvigelse 1, og så skal den være kumulativ, det er sandt. Og vi ser altså her en p-værdi på 32%, godt og vel. Det vil sige, vi kan ikke forkaste H0, hvis altså vi har et signifikansniveau på 0,05, som jo er det typiske, så kan vi slet ikke forkaste H0. Og det vil sige, at vi må konkludere, at der er 20% smittet i befolkningen, og muligvis mere, altså, men vi har i hvert fald ikke kunnet påvise, at der var mindre end 20%. Det må være konklusionen. Vi kan ikke forkaste H0.